Lige så snart han går fremad, så bare slip. Altså så slip med benene, ikke? Han har altså ikke behov for at gå mere i dag, synes han. Og hvis vi skal gå hen til Donna, så kan vi godt gå. Ja, jeg tror ikke, han er typen, der løber med en i hvert fald. Mener du alligevel? Ej, var han bare god. Kom så.